Her og nu slutter vi i DGU-huset i Vejle, hvor der i dag var blandt andet gymnastik på programmet for både unge og gamle. Jeg er jo selv altid gået til gymnastik, og jeg har 10 børnebørn, og de er sportsinteresserede alle mænd. Så synes jeg, det er godt i efterårsferien at tage en time hernede. Jeg går også til gymnastik sådan i fritiden, og så er det bare hyggeligt at være sammen med min bedstemor. Her på dag 2 i efterårsferien var der hyggefamiliedag med leg, aktiviteter og socialt samvær på tværs af generationerne. Det var arrangeret af den forening, der hedder Idræt i dagtimerne. Herfra har vi arrangeret nyheder igen kl. 22.25. God tirsdag aften. Så skal vi have en, som jeg har forældre, så længe ned op.